Der var engang 2 piger, der hed Ea og Dea. De skulle i skole og have nogle fag. Det glæder de sig rigtig meget til. Men på vejen, der så de noget underligt. Der så noget underligt. En gangster, der kom helt mod det. Han begyndte at tro det. Jeg stjæler jer og kidnapper jer. Men heldigvis var der nogle vidner, der havde set, at ham her gangsteren, han havde taget 2 store sække, 2 sorte store sække, og båret dem ned i en kirkekælder. De skyndte sig at ringe til Ace, som var en meget hemmelig agent. Han kunne ikke rigtig finde ud af, hvor den her kirke lå, så han ringede til sin gruppe der. De fandt nogle fodspor og ved at finde kirken. En plan. De tog noget præstetøj på og gik ned under. Så spurgte de bare for sjov, er du den nye konfirmand? Ja, nej, okay. Så hørte de nogle skrige. Det kom fra de sorte poser. De åbnede dem og kiggede i, og der lå Ea og Dea. De slog alle fra DAF. Gabe lige i fjeset. De satte ham i fængsel, og Ea og Dea levede lykkeligt til deres dages ende.